Jamen, jeg er lige løg derude. Sidder her en lørdag aften og nyder. Det er fantastiske tog her i Næstved. Jeg er jo blevet helt forelsket i den by her. Der er så mange muligheder, og så meget kulturelt, og natur og historie og den her by her. Vi har selvfølgelig åbent her i Nævbar, hvor vi har cirka 16 forskellige slags øl. Vi har lidt cocktails, vi har lidt drinks, lidt kaffe, lidt varm kakao, lidt vine. Sådan lidt blandet, ikke det kæmpe udvalg, men der er lidt af det hele. Det der er fedt, synes jeg jo, det er jo, hvis folk ikke kan lide det, jeg har, så skal du ikke tage bussen til en anden by. Nej, så kan du gå lige op ned til torvet, der ligger Høs for eksempel. Fantastiske cocktails, du har under huset. Lige nu han har sgu lidt af det hele dernede. Vi har Humle Ølbar hernede bag, også med et stort udvalg af øl. Vi har Step In Hop, vi har Sluk Efter, hvad det hedder, hernede bag ligger også et værtshus. Der ligger rigtig mange fede ting, og det er ikke engang nævnt halvdelen af, hvad vi har. Altså der er også Crazy Daisy og Olaris, og jeg skal komme efter, der er alle mulige sindssyge caféer, Oliver og Stræde og Korn og Bespis og Hans, herovre restaurant Hans, og jamen, God Appetit, her der er en sandwichbar. Altså, jeg har ikke engang styr på, hvor meget der er her i nærheden. Det der er så fedt, det er, at hvis du ikke har lyst til den ting, men så er der sindssygt mange andre muligheder. Det er jo, altså, hvor mange steder har du det efterhånden? Ja, det er lige København og Roskilde, de der større steder. Det jeg er simpelthen blevet forelsket i den her by. Det må jeg sgu nok om. Det er lige præcis, der er så mange muligheder. Så gider du ikke smage det ene, så kan du gå et andet sted hen. For der er så mange forskellige muligheder at smage ting. Der er også vinbar og jamen, altså, juicebar og jamen, jeg kunne sidde og lave en video på flere minutter for at fortælle, hvad der er. Ja, der er faktisk mange ting, jeg har selv opdaget, der er nu i byen. Som jeg selv mangler at opleve nu. Men jeg prøver sgu at gøre mit for at komme til at opleve de forskellige ting. Men hvis I ikke har været nede og opleve det næste, så kom for fanden herned. Hvis I ikke kan lide mine ting, så prøv det andre steder. Der er sgu så mange muligheder. Altså bare hen for enden af torvet, hvor vi er lige nu i centrum. Altså der tør jeg godt ved på, at jeg kan finde 50 forskellige øl inden for 10 minutter. Så mange muligheder er der hernede. Så det er ikke fordi, måske, hvis man siger, at jeg kan ikke lide den, jamen så er sgu mulighed for at gøre det andet sted. Det er jo fantastisk. Men ved I hvad? Jeg håber, I kommer ned og oplever næste dag, for det er bare en fantastisk by. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I kommer ned og besøger Nævbar. Men kan I ikke lide min vej, jamen så er der stadigvæk rigtig mange andre muligheder her i byen. Så hvad er det at sige, kom til næste. Ha' en super fucking dejlig aften. Pas godt på jer selv. Vi ses forhåbentlig på Nævbar.